Halløj, og velkommen til. I dag, der var det egentlig meningen, at jeg ville lege med de der nye crossbows-ting, som er kommet. Men jeg fandt dem ikke rigtigt, og jeg tror, det er, fordi man skal finde mine sideways. Men det synes jeg bare ikke, man skulle først. Jeg synes, jeg har fundet dem som floor loot. Men det var jeg bare ikke heldig med. Så jeg gik og ledte efter den, men jeg gik ikke så meget ind i sideways, så jeg fandt den ikke så meget. Så i stedet for, så den her video handler simpelthen om, at mig, der lige får et final kill med shockwave plus den der mythic combo der. Den er altså ond. Det er den. Specielt. Ja, nogle gange kan man bare ikke gøre noget. Og altså, den gang jeg tog fat i ham, der vidste, jeg tror også selv, at jeg vidste, at han var død. Så det der med, at der bare er angst i øjnene for en, det kan altså noget. Jeg er stor fan af det, så længe det ikke sker for mig selv. Det er slet ikke sket for mig selv endnu, heldigvis. Ja. Og der er også kommet to nye NPC'er. Dem har jeg dog klaret off-cam alle de quests, fordi det er ikke spændende som sådan, synes jeg ikke. Og ja. Ja, men der kommer to nye, og det, hvis I ikke ved det, så er alle nye ting, der kommer med de der punch cards. Så giver de 150.000 XP for at klare sådan en hel punch card, som alligevel er en chat. Så den ene er nede i Hydro, tænker længe her. Og den anden er heroppe. Det er det, jeg glemmer, du er han. Heroppe. Det er den der Night her, tror jeg, den hedder. Og så Raven er vist nede ved Hydro. Så ja. Men jeg tror også, man kan få dem i Team Rumble og så snakke i telefonerne. Vildt nok. Men nej, det er vist ikke alle questene, man kan klare, for det er noget, man skal klare nogle cube monster, så dem tror jeg ikke, der er i Team Rumble. Wait, guldkæven er helt derovre. Den har godt nok været langt rundt. Jeg får en elendig landing nu. Dumt. Nå, hvor galt er mange. Vi lander herude, tror jeg. Han har snart hele mad på rundt, faktisk. Det er så spændende, hvad den gør, for den kommer til, den er hen og sådan lave børn med alle de der lilla cubes. Så det kunne godt være, at de er på vej mod midten, og den så laver sådan en POI. Det kunne være lidt nice. Et Kevin POI. Ja, fandme fest her. Var det ikke en, der var træls? Jo, det var det. Nu kommer der en her. Den der. Hvor er han der? Nu kommer der flere nu. Fuck, der er fest her. Det magter jeg ikke engang en del af. Oh. What the fuck? Au. Og det er en anden en. Holy shit, det skal jeg ikke være en del af. Giv mig lige en big pump. Eller de der, hvis de kan være i et op, det tror jeg ikke de kan. Men hvis de kan. Fucking P90! Hver gang. Det er med heller ikke fortjent, synes jeg. Hvor mange rockets havde han? 4. Nej, det ramte ikke! What? Dommer. Du skal ikke lige have fat i den anden der. Hen. Wait. Er hun i solen? Det er hun da. Det bliver han. Ja. Men hvordan rammer hun ikke mere, hva? Ah. Altså. First game, first win. Men vi så jo ikke rigtig den der crossbow ting. Det er jo lidt uheldigt. Så den finder vi nu, kan jeg mærke. Ja. Okay, der var de. Må jeg lige holde dem? Må jeg lige få dem? Please. Hallo, tak. Okay, de skyder en del hurtigere end crossbowen gør. Hvad skader den? Okay.
Nej, jeg tager ikke nogen damage på nogen af dem. Hvorfor kunne du lige stukke damage? 31. Og 62 i hovedet. Okay. Og de rykker sig, de her cubes. De lille af, at de så laver et spor. Det er jeg slet ikke tænkt over. Man kan se der, der er en cube derovre. Og der. Ah. Oh, high grief. Mm, en guld pistol, ved du hvad? Det kan vi godt. Han havde den heller ikke. Hvorfor er den så svær at finde? Så god virker den altså heller ikke. Okay. Ej. Der er jo pludselig mange. Der var kaos, men jeg fandt den stadig ikke. Altså, what? Hvorfor er den så sjældent? Jeg glæder mig stadig til, at de sidder for nogle flere counters til den der. Jeg ved godt, at shockwave kan counter den lidt, fordi man ligesom kan shockwave væk. Men når de så selv har en shockwave launcher, så hjælper det ikke så meget. Wait, de har opdateret XP'en med dem her nu. Ah. Så selvom man har klaret dem flere gange, altså, så får du stadigvæk meget XP for at klare dem igen, faktisk. Du får næsten 4.000 for at klare den der. Det er ikke 30.000, men det er alligevel en chat. Det kan måske godt worth, bare... Hvis man gerne have nogle levels, så gå ind i Team Rumble og gør det. Ja. Okay, det sker meget på zombier. Det er så også i hovedet, det der. Oh. Det er mit kill! Kom tilbage! Så gør vi sådan der. Han stikker jo af. Altså, det er, så kan jeg ikke få ham. Det er spillets skyld. Okay, men nu har vi fundet den. Det kan også være, at man skal bare være herinde. Jeg synes bare, jeg fandt den som floor loot et andet sted før. Men... Okay, nu har vi den. Der er flere der. Lad nu være! Altså, det er mine folk. Hallo, chill out nu. Det var så lækkert, jeg ville. Åh, oh, han har jagtet mig længe. Jeg har endelig fundet dem, og så... Oh my god. Okay, det passer faktisk godt. Det skal ind der, den der. Han er boring. Åh, chokolonser, de begynder at irritere mig lidt, fordi... Man kan ikke komme væk fra dem. Hvis man ikke har en til dem. Hvis de har mange rocks. Jeg begynder lige til at tro, at man skal have den derinde. Og hvis man skal det, så synes jeg, det er lidt irriterende. Men jeg er ret sikker på, at jeg fandt dem som floor loot i går. Flere gange, der er sådan lidt forbi dem. Tak. Hvor blev han af? Jeg lægger loot dernede. Løv. Har du rocket til mig? Det har du da. Mange tak. Okay, så den ene døde i stormen. Og der har ham deroppe tilbage. Yep, farvel. ja, det er noget combo. Det er der. ja. Jeg tænker simpelthen, det var det for i dag. Ja. Det var da ikke et helt dårligt final kill. Det kunne jeg faktisk meget godt lide. Jeg fandt ikke den der så meget i dag.
den der nye ting der. Så den må jeg lige lede efter en anden dag, og så prøve at bruge den rigtig meget. Jeg tror, man skal finde den ind i den der sideways ting der, måske. Det synes jeg bare ikke, man skulle først, men det er godt, at de lavede det om. Så jeg tænker, at det bliver en anden dag, og så i dag, der er nøjes vi med det her. Så ja, hvis du kunne lide videoen, mange gange smidt en like, det vil sætte stor pris på, og så må jeg have en rigtig god dag. Det var faktisk en rigtig god sætning til det. Nå, ja. Yeah. Bye-bye.